Nu skal vi bede sammen, før vi skal tage fat i Jeremias' bog. Herre, vi takker dig, fordi du har åbenbaret dig for os. Og vi takker dig, fordi at du ønsker at føre mennesker ind i dit rige. Vi takker dig, fordi at det var det, du ville på Jeremias' tid. Ja, gennem alle tider. Og også i dag. Og så takker vi dig for, at du bruger syndige mennesker i din tjeneste. Tak fordi, at tjenesten i dit rige ikke handler om vores værdighed, om vores evner, men det handler om din nåde og om din almagt. Jeg vil gerne bede dig om, at du vil gøre stille for det i dag. Og så beder dig om, at du vil lade budskabet, som vi møder i Jeremias' bog, få lov til at blive et lys ind i vores liv. Ind i den tid, vi lever i. Ind i det samfund, vi lever i. Men også ind i vores eget personlige liv. Lad det få lov at blive et afslørende lys. Og et frigørende lys. Og nu beder jeg dig om, særligt i den her første bibeltime, vi skal have over Jeremias' bog, at du vil kaste lys ind over det at tjene dig. Og jeg beder dig om, at det må få lov at stå klart for os, det som vi lige sang. At skønt du ej behøver en tjeneste af mig, så giv af noget, Herre, jeg dog må tjene dig. Det beder vi dig om, Herre, i dit eget navn. Amen. Temaet for den første bibeltime herover i Jeremias' bog er, når den almægtige kalder. Og teksten, som jeg vil tage udgangspunkt i, er Jeremias' bog, kapitel 1. Og lige om lidt vil jeg læse hele kapitel 1, så vi ligesom har det for os. Men før det vil jeg lige sige en lille bitte smule, sådan introduktionsmæssigt. Jeg har været glad for Jeremias' bog i en del år nu, og når jeg sådan tænker efter, hvorfor er det, jeg sætter så meget pris på Jeremias' bog, så tror jeg, der er to årsager overordnet. Den ene er, at Jeremias taler ind i en tid, der på rigtig mange måder ligner vores, synes jeg. Jeg oplever Jeremias' bog utrolig aktuel ind i vores tid, selvom den er skrevet ind i en tid, som ligger langt, langt tilbage. Flere tusinde år tilbage. Så er Jeremias' situation den, at han lever i en tid, hvor frafaldet fra Gud, fra den levende Gud, er stort. Og hvor mennesker... Og hvor mennesker helst ikke vil høre sandheden talt meget klart, hvis det ikke er behageligt. Det er jo noget, der kendetegner mennesker til alle tider. Men der er så nogle toner i Jeremias' bog, som jeg oplever utrolig aktuelle. Jeremias står og skal forkynde ind i en tid, en frafaldstid, hvor dommen nærmer sig. Og nu ved vi jo ikke, hvor tæt vi er på Jesu genkomst, men vores situation er jo grundlæggende den samme. Det er sådan den ene ting, at jeg oplever den utrolig aktuel. Den anden ting, som gør, at jeg sætter meget pris på Jeremias' bog, det er, at i Jeremias' bog bliver vi i meget, meget høj grad lukket ind på indersiden hos en profet. Jeremias er en mand, som kommer til at stå i en utrolig svær tjeneste. Det skal vi komme meget mere ind på hen ad vejen. Og indimellem så får vi sådan et glimt ind bagved. Ind i Jeremias' kamp med den her tjeneste. Og noget af det synes jeg faktisk næsten ikke, jeg kan holde ud at læse, fordi det er så tungt og så svært. Men samtidig er jeg utrolig taknemmelig for det. Fordi det siger noget om, at det at tjene Gud, det er altså nogle gange en kamp.
Og det skal jeg sige lidt mere om, både i dag og en af de næste timer. Men det er sådan lige min egen tilgang til Jeremias' bog, som jeg gerne vil begynde med. Nu her i den her time, så vil vi tage fat i Jeremias' bog kapitel 1, og noget af det, som Jeremias' bog begynder med, det er sådan en rammesætning for bogen. Det vil faktisk bruge lidt tid på her i den første time, lige at sige lidt om den historiske, storpolitiske baggrund, som Jeremias' bog er skrevet ind i. Sige lidt om Jeremias som profet, og hvad det var, der kom til at kendetegne hans liv. Så det er sådan det ene, jeg vil gerne i den her første time. Og det andet, jeg gerne vil, det er, at jeg vil sige noget om Guds kald til tjeneste. Og der vil jeg tage udgangspunkt i det, som vi møder her i Jeremias' bog, og så vil jeg gerne prøve at trække nogle helbibelske linjer omkring Guds kald til tjeneste. Men det vender vi tilbage til lige om lidt. Nu vil vi læse, og jeg tænker, at vi bare bliver siddende. Vi læser i Jesu navn, men vi bliver siddende og læser fra Jeremias kapitel 1. På side 668 er det i min udgave. Ord af Jeremias, søn af Hilkia, en af præsterne i Anatot i Benjamin. Herrens ord, som kom til ham, dengang Josia, Amons søn, var konge i Juda, i hans 13. regeringsår. De kom også til ham, dengang Joachim, Josias søn, var konge i Juda. Og frem til slutningen af Josias søn, Sidkias 11. år som konge i Juda, da Jerusalem blev ført i eksil i den 5. måned. Herrens ord kom til mig. Før jeg dannede dig i moders liv, kendte jeg dig. Før du kom ud af moders skød, helligede jeg dig. Jeg gjorde dig til profet for folkene. Jeg sagde, ak Gud Herre, jeg er ung, og jeg forstår ikke at tale. Men Herren sagde til mig, du skal ikke sige, jeg er ung. Men overalt, hvor jeg sender dig, skal du gå. Og alt, hvad jeg befaler dig, skal du tale. Du skal ikke frygte dem. For jeg er med dig og frelser dig, siger Herren. Så rakte Herren sin hånd ud og berørte min mund, og Herren sagde til mig, nu lægger jeg mine ord i din mund. Se, nu giver jeg dig myndighed over folkene og rigerne, til at rykke op med rode og til at rive ned, til at ødelægge og til at jævne med jorden, til at bygge op og til at plante. Herrens ord kom til mig. Hvad ser du, Jeremias? Jeg svarede, jeg ser en mandelgren. Og Herren sagde til mig, du ser rigtigt, for jeg våger over, at mit ord bliver udført. Herrens ord kom atter til mig. Hvad ser du? Jeg svarede, jeg ser en gryde over ilden, den hælder fra nord. Herren sagde til mig, fra nord skal ulykken slippes løs over alle landets indbyggere. For jeg kalder på alle kongeslægterne i nord, siger Herren. De skal komme og rejse hver sin trone ved indgangen til Jerusalems porte. Vendt mod dens bymur hele vejen rundt og mod alle Judas byer. Så vil jeg fælde dom over dem for al deres ondskab, da de svigtede mig. De tændte offerild for andre guder og tilbad deres hænders værk. Men du skal spænde bæltet om lænden. Stå frem og tale til dem alt det, jeg befaler dig. Lad dig ikke skræmme af dem, for så skræmmer jeg dig for deres øjne. Jeg gør dig i dag til en befæstet by, en søjle af jern, en mur af bronze, mod hele landet. Judas konger og stormænd, dets præster og storbønder, de skal angribe dig, men ikke overvinde dig. For jeg er med dig og redder dig, siger Herren. Amen. Allerførst vil jeg gerne lige tage jer lidt med ind i den historiske baggrund. Og jeg har fundet sådan et billede her, som jeg lige skal forklare jer og bruge lidt tid på at lige at introducere jer til Jeremias' tid. Det skal læses på den måde, det her billede, at man tager den øverste linje herop først,
Det er en tidslinje, som er en stor skala, kan man sige. Ikke? Også, vi går fra 950, og det er alt sammen før Kristus, det her. Fordi det er der, Jeremias levede. 950 før Kristus til 400 efter Kristus, har vi lige en overblik over her. Det helt store billede, det er jo, at i altså her, før 930 cirka, der har vi en situation i Israel, hvor riget er samlet. Det er der, vi har kong Saul, kong David og kong Salomo, det samlede kongerige. Så sker der det i 930, at riget bliver delt, og det er her markeret med Salomons død her. Jeg beklager det på engelsk, jeg skal nok forklare her. Det var den bedste, jeg kunne finde, sådan, som giver lidt overblik. Så står der N og S kingdoms, det betyder nordrige og sydrige. Det bliver nemlig sådan på det her tidspunkt, at Israel bliver delt i to. Nordrige kommer til at bestå af cirka 10 stammer, og det er det, vi kalder for Israel herefter. Sydrige kommer til at bestå af bare 2 stammer, og det er det, vi kalder for Juda. Så sker der det, at på verdensherredømmeplanet, der er det egypterne, der har magten her. Og så kommer assyrerne på banen her hen omkring 800. Og i 722 står der Israel falls. Det betyder, at der går nordriget Israel under. Det går under til assyrerne. Og Nineve, som er hovedbyen, derop falder. Så sker der det, at der kun er Juda tilbage, Juda rige, sydrige er det eneste, der er tilbage. Altså det vil sige, der er 10 stammer, som ligesom er blevet spredt ud af assyrerne, og så er der de 2 stammer, som er tilbage i sydrige Juda. Meget, meget lille rige i forhold til det samlede kongerige i sin tid. Og Juda, altså sydrige, eksisterer så lidt længere her. Og så kommer vi hen i slutningen af perioden her i Juda rige. Og der kommer så eksilet, hvor folket bliver ført til Babylon i de 70 år. Og så kommer efter eksilet her. Herhen begynder babylonerne at blande sig i verdensherredømmet. Indtil da har det været egypterne og assyrerne, der har siddet på magten. Men babylonerne kommer lige stille på banen. Og så skal den forstå sådan den her oversigt, at her er der sådan en pil. I kan se den der blå pil, ikke også? Den går der fra lidt før 600 og til 570 cirka, ikke også? Der. Det er så det, der er forstørret op hernede i den næste tidslinje. Der kan I se, der er skalaen lidt større, ikke også? Og det er den, fordi at det her handler om Jeremias. Og nu står der Jeremias her. Det er ikke, fordi Jeremias stoppede lige der, men det er, fordi at den her tidslinje handler om Jeremias' tjenesteperiode. Fordi det er nemlig her, Jeremias virkede som profet. Så det, vi mødte i begyndelsen i vers 2 her i teksten. Herrens ord kom til ham, dengang Josia, Amons søn, var konge i Juda i hans 13. regeringsår. Så skulle vi lige have den rigtige på banen igen. Josia er konge her. Han er søn af kong Amon. Og i Josias 13. regeringsår, der bliver Jeremias kaldet til profet. Der er vi cirka 627 før Kristus. Og så har vi Jeremias' periode her som profet under kong Josia og de følgende konger, som jeg skal sige lidt mere om lige om et øjeblik. Og frem til og med, at folket bliver ført i eksil. Jeremias kommer ikke selv med til Egypten. Til Babylon. Faktisk ender hans liv i det uvisse i Egypten. Jeg skal sige lidt mere om det også lige om et øjeblik. Men nu tager vi lige lille bid af gangen her henad, for lige at få sådan lidt fornemmelse af, hvad er det for en situation, Jeremias står i. Kong Josia, den første her, han er en from konge. Da kong Josia har været konge i 18 år, altså Jeremias bliver kaldet i hans 13. regeringsår, i hans 18. regeringsår, der sker der noget. Kong Josia, man kan læse om alt det her i 2. kongebog 22-25, det er den historiske baggrund for det, 2. kongebog 22-25, eller 2. krønikebog 34-36. Der kan man få sådan en historisk ramme for det. Nu genfortæller jeg det bare ganske kort. Men i kong Josias 18. regeringsår, det vil sige, da Jeremias har været profet i en 5-6 år, der sker der noget. Kong Josia, han befaler, at
at man skal gå ind i sidekammerne i templet og finde nogle penge frem, som er samlet ind der, og så skal man give dem til dem, der arbejder på at udbedre templet. Det gør man så, og i samme ombæring, der finder man så derinde, gemt væk, meget symptomatisk faktisk, gemt væk inde i sidekammerne, finder man en lovbog. Vi ved ikke helt præcist, hvad det er for en bog, det handler om, men det har i hvert fald været en del af Moseloven, som de har fundet der. Den kommer så med nogle sendebud op til kong Josia, og da den bliver læst op for ham, så bliver han fuldstændig skrækslagen. Vi har jo forbrudt os mod Herren. Vi har vendt os væk fra det, som Gud havde sagt til os, at vi skulle. For på Josias' tid, også i Sydriget, der er det faktisk sådan, at afgudstyrkelsen virkelig har taget fart. Også helt ind i templet dyrker man afguder. Og Josia, han laver en reform på baggrund af det her. Han rydder simpelthen ud i afgudstyrkelsen. Han befaler, at det hele skal væltes ned. Alle afgudsoffer, aldrene, asjera, statuer og baalpæle og hvad det er. Alt sammen skal ryddes ud, og en hel masse afgudsoffer, præster bliver også ryddet af vejen. Vi kalder det for Josias reform. Og det er sådan set en rigtig god periode, kan man sige. Men der er rigtig meget, der tyder på, at det sådan set bliver mest på overfladen. Der bliver ryddet ud i afgudstyrkelsen, i hvert fald på overfladen. Så dør kong Josia. Og vi ved, at det har været en katastrofe i Jeremias' liv, da kong Josia dør. Vi hører i anden krønikebog, at Jeremias synger en klagesang, da kong Josia dør. Han bliver slået ihjel af egypterkongen farao Neko, Josia. Efter ham, så er det helt elendigt for at sige det med et kort ord. Der kommer den ene ugudelige konge efter den anden. Først kommer der en konge, han er der bare i 3 måneder, som på dansk hedder Joakas. Så bryder egypterkongen ind og siger, at det er ikke ham, der skal være konge, det skal ham her, som hedder Joakim på dansk. Og Joakim, han er konge i en godt 10-årig periode under Jeremias' profettjeneste. Og Joakim er ikke nogen god konge. Joakim har kun foragt til overs for Jeremias' forkyndelse. Vi møder senere i Jeremias' bog, at kong Joakim, han får fat i Jeremias' bogrulle, og så skærer han den i stykker, strimmel for strimmel. Han sidder ved pejsen og brænder det hele af. Jeremias får så at vide, at han skal lave en ny bogrulle, hvor der kommer endnu flere profetier til. Så Jeremias' bog går ikke tabt. Men kongen har kun foragt til overs, og han reagerer lige modsat af, hvordan kong Josia gjorde. Han bliver ikke rædselsslagen, kong Joakim. Så kommer der en kort periode, hvor vi har en konge, der hedder Joakim. Han sidder heller ikke særlig længe. Og så kommer der en konge til sidst, der hedder Sidkia, som er sådan en meget, meget vægelsindet mand. Han vil gerne lytte lidt til Jeremias, men han tør ikke rigtig alligevel. Han vil gerne være alle tilpas. Det er sådan, det der sker rent politisk, kan man sige, i Jeremias' tid. Og så er der det på den store politiske bane. Babylonerne kommer ligesom ind og får mere og mere magt. Og 3 omgange i Jeremias' liv faktisk kommer babylonerne og tager nogle folk med til Babylon. Og den sidste gang er sådan den største og mest gennemgribende, ikke også? Men der er faktisk 3 gange, I kan se det her, deportationer fra Juda. Første gang, det er der, hvor Daniel og hans venner bliver taget med til Babylon. Og det er derfor, den her kasse er hernede, og en pil op til det. Det er under kong Joakim, fordi han ikke vil indordne sig under babylonerkongen. Så går der cirka 10 år under kong Joakim. Så kommer der en bortførelse mere, og det er der, at blandt andre Ezekiel kommer med til Babylon. Og så går der cirka 10 år mere. Vi snakker 606, 597, og så 586 kommer det store slag. Og det er det, Jeremias i hele sin bog faktisk profeterer om. Ulykken kommer fra nord. Vi har allerede mødt det her i kapitel 1, ikke også? Kong Nebukadnesar kom og belejrede Jerusalem 587, og så i 586, som vi læste her i teksten, i den 5. måned blev Jerusalem ført i eksil. Der blev kun ganske få tilbage. Det er den periode, Jeremias
virker som profet. Og jeg tror, I kan fornemme, det er op ad bakke. Ikke også? Det starter sådan set rimelig okay ud med kong Josia, men så kommer der den ene ugudelige konge efter den anden. Dommen kommer, ulykken kommer, og Jeremia skal forkynde om det. Jeremias navn betyder faktisk, Herren vil rejse sig. Og det er utroligt tankevækkende, at Jeremias går rundt og hedder det i den her tid. Herren vil rejse sig. Så kalder vi Jeremias for den grædende profet. Det gør vi, fordi at Jeremias græd meget over ulykken, som skulle komme over folket, men også over, at folket ikke ville omvende sig. Og så græder han også, fordi han står i en vanvittig hård tjeneste. Og vi får ligesom indersiden at se i Jeremias' liv. Og jeg ved ikke, hvor mange man skal tælle til, men jeg kan i hvert fald tælle ret hurtigt til 5 store ulykker, som har ramt Jeremias i hans liv. Det første, det er, da kong Josia døde, den her gudfrygtige konge. Den anden, det er, altså så kommer de her 3 deportationer, ikke også? Som er et slag ind i Jeremias' liv. Han har oplevet det som ulykker. Selvom han har profeteret om det, så er det svært for ham. Og så endelig faktisk, efter at kong Nebukadnesar har kommet og har smadret Jerusalem, og der bliver nogle få tilbage, så bliver Jeremias faktisk tilbage sammen med resten af folket. Det foregår faktisk sådan, at Jeremias han får tilbudt af chefen for kong Nebukadnesars livvagt, som er rigtig højt oppe i systemet, ikke også? Han får tilbudt at komme med til Babylon under hans beskyttelse. Men det afslår han. Han vil gerne blive tilbage sammen med resten. Og det er kun nogle ganske fattige mennesker, der bliver tilbage bare for at passe markerne. Og kong Nebukadnesar gør så det, at han indsætter en statholder, der hedder Gedalia, for at have en statholder i området. Og så går det ganske kort tid. Det begynder faktisk at gå godt under Gedalia, men så kommer der et attentat, en mand, der hedder Ismael, som kommer og slår Gedalia ihjel. I hvert fald den 5. ulykke i Jeremias' liv, som rammer ham. Så bliver Jeremias mod sin vilje taget med sammen med de der folk, fordi de bliver bange for, at nu kommer kong Nebukadnesar og smadrer os, når vi har slået Gedalia ihjel, eller Ismael har gjort det. Så nu flygter vi til Egypten, selvom Jeremias siger, at I skal blive i landet. Men de flygter til Egypten, og de tager Jeremias med. Vi hører ikke om, hvad der sker til sidst i Jeremias' liv. Den jødiske tradition siger, at han blev stenet af sit eget folk i Egypten. Altså, hans liv ender ligesom i det uvisse i Egypten. For mig er Jeremias' livsvidnesbyrd blevet sådan et stærkt vidnesbyrd om, at det vigtigste det er faktisk ikke at se resultatet af sin tjeneste, men det vigtigste det er at være tro. Jeg hørte en, som på et tidspunkt sagde det på den her måde. De vigtigste mennesker i kirkehistorien er blevet glemt. Men deres Jesus blev husket. Sådan står Jeremias, som sådan en overgangsfigur. Johannes Døberen er et andet stærkt nytestamentligt eksempel på det samme. Nogle af de meget, meget vigtige mennesker i kirkehistorien, de har været overgangsfigurerne. Og sådan en er Jeremias. Se, det var sådan den historiske intro, og lige lidt om profeten Jeremias, og hvad der har kendetegnet hans liv. Og jeg håber, det giver mening som baggrund for det her. Det er i hvert fald vigtigt, tror jeg, når vi læser et profetskrift som Jeremias' bog, at vi har nogle knager at hænge tingene op på, for ellers så bliver det sådan noget, hvad taler han om? Og det er altså ind i den her situation, han taler. Nu lader jeg bare lige den her stå under resten af den her time, så kan I sidde og kaste et blik op på den en gang imellem. Men det, som vi nu skal i den her time, resten af den her time, det er, at vi skal kigge lidt på Guds kald til Jeremias. Og nu vil jeg gerne, ud fra det, som vi møder her i kapitel 1 i Jeremias' bog, sige lidt overordnet. Det er ikke sådan en tematisk undervisning om det, men det er nogle hovedlinjer, når det handler om Guds kald til tjeneste. Nogle bibelske hovedlinjer med afsæt her i Jeremias' bog, kapitel 1. Så nu handler det om Guds kald til tjeneste resten af tiden her. Og før jeg sådan tager fat på selve teksten her, så vil jeg gerne sige, at når jeg siger lidt om det her, så er det rigtig vigtigt for mig at sige,
at jeg ved udmærket godt, at Jeremias bliver kaldet til en helt særlig tjeneste. Han bliver kaldet til profet, som skal rejse sig op som et direkte talerør fra Gud og sige, så siger Herren. Den tid er forbi, hvor Gud kalder på den måde. Det er heller ikke os alle sammen, der bliver kaldet til en fuldtidstjeneste i Guds riges arbejde, som vi kalder det. Det er det ikke. Men det er meget, meget vigtigt, at vi ikke tænker for snævert om tjeneste i Guds rige. Fordi det er altså ikke kun, når jeg er til møde, og det er ikke kun, når jeg er bibelskolelærer, eller præst, eller diakonal medarbejder, eller et eller andet, at jeg tjener Gud. Nu har vi lige haft reformationsjubilæum, og nogle af Luthers vigtige pointer er blevet highlightet. Ikke også? En af dem, som jeg tror har nemt ved at gå i glemmebogen, det er det her med, at Luther taler om at tjene i kald og stand. Det er jo meget, meget gammelt udtryk, ikke også? Og hvad betyder det? Jamen det betyder, at jeg tjener Gud i min helt almindelige hverdag. Og det er meget, meget vigtigt at få sagt for mig, når vi tager fat på det her med Guds kald til tjeneste. Jeg tænker ikke bare tjenesten som sådan et eller andet elitært projekt for de særligt udvalgte. Nej, Gud kalder alle sine børn til tjeneste. Og det betyder ikke nødvendigvis, at man skal rejse ud som missionær, eller at man skal arbejde fuldtids i en lønnet stilling i noget kristent arbejde. Nej, det betyder, at jeg tjener Gud der, hvor jeg er. Med det erhverv, som jeg nu er blevet kaldet til at være i. Jeg hørte om en, der sagde sådan om sig selv, at han var elektriker af Guds nåde. Det synes jeg er et vildt dejligt udtryk. Så det har jeg lyst til at sige indledningsvis. Og så er der tre perspektiver, som springer mig i øjnene, når jeg læser Jeremias' bog kapitel 1. Tre perspektiver, som jeg gerne vil prøve at trække frem og trække nogle hele bibelske linjer omkring. Og det første, der falder mig i øjnene, når jeg læser Jeremias 1, det er, at Gud han understreger. Når han kalder, så understreger han, at det er ham, der kender os, der kalder os. Altså ham, der kalder os, er ham, der kender os. Vi møder det meget, meget stærkt her i Jeremias bog, kapitel 1, vers 5, ikke også? Det første Gud siger til Jeremias i kaldelsen, det er, før jeg dannede dig i mors liv, kendte jeg dig. Før du kom ud af moders skød, helligede jeg dig. Jeg gjorde dig til profet for folkene. Jeg kender dig helt igennem. Faktisk er det mig, der har dannet dig. Og nu kalder jeg dig. Gud er jo den, som ser og gennemskuer alt. Gud er ikke bare som sådan en kold arbejdsgiver, der kalder os ind til en samtale, og så skal han lige vurdere vores kvaliteter og egenskaber. Nej, han er faktisk den, som på forhånd ser lige igennem os. Ingenting ligger skjult for ham. Og faktisk er det jo ham, der selv står bag os som skabninger. Det er ham, der har dannet os. Det er ham, der har formet os. Jeg er ikke nogen tilfældighed, men jeg er faktisk et produkt af den evige og almægtige skaber Guds vilje. Og det er ham, der kommer og siger, jeg kender dig helt igennem. Det er mig, der har skabt dig. Og nu kalder jeg dig. Og så skulle man synes, at det kunne få alle indvendinger til at blegne, ikke også? Det gør det så ikke altid alligevel. Så skal vi komme tilbage til lige om lidt. Men jeg vil gerne begynde med at understrege det her. For mig er den her grundtone, som vi møder i Bibelen, når Gud kalder til tjeneste, det er blevet et stærkt, stærkt udtryk for, at når Gud kalder mig, så er det noget. Så er det noget. Jeg kan godt være bange for nogle gange, at rigtig mange af os, også selvom vi har forstået det der med, at vi bliver frelst af noget, så kommer vi alligevel meget, meget let ind i sådan en eller anden form for gerningsretfærdighed, når det handler om tjenesten. Jeg bliver frelst af noget. Men nu skal jeg så også ligesom tage fat og ære Gud med min tjeneste. Som om det var sådan en eller anden form for tilbagebetaling. Og som om
at det ligesom var lidt synd for Gud, hvis jeg ikke tjente ham. Når Gud han kalder, så bliver det hele vendt fuldstændig rundt. Og så bliver det klart, at det er noget, at han kalder. Nogle gange så har jeg tænkt på, i sin tid, da jeg blev ansat på LMH. Altså, kan jeg vide, altså jeg blev spurgt om, jeg ville komme op og arbejde. Jeg havde været kvotalærer et år, og så var jeg færdig med studiet, og så spurgte de, om jeg ville komme tilbage. Så jeg har sådan set ikke søgt nogensinde. Og så har nogle gange tænkt på, kan jeg vide, om de ville have spurgt, hvis de vidste lidt mere. Hvis de så lidt dybere. Og nu ved jeg jo godt, at det er jo kristne mennesker, som har en erkendelse af, at de selv er syndere, og som sidder i LMH's bestyrelse, og som har kaldet mig til det her arbejde. Men jeg synes, det er vildt tankevækkende faktisk, at Gud han ser og kender det hele. Og alligevel vil han gerne bruge os. Forestil dig, at du skulle sidde herinde, bare under den her første bibeltime, lad os bare tage den. Og alt, i stedet for det her billede heroppe, med oversigt over Jeremias' tid og liv, så det der foregik på lærredet, det var alt, hvad der foregik inde i dit sind. I din tanke, i din underbevidsthed. Alt. Det blev bare smidt op her, sådan gennemlyst. Og der stod navn på, ikke også? En vildt ubehagelig tanke. Alle de selviske motiver. Al egoismen, al hovmod, al æresyn, al begæret, alt det hele. Bare herop med det, så alle kunne se det. Det er sådan, Gud ser dig. Og det er sådan, en, Gud kalder. Det synes jeg er vildt tankevækkende. Jeg kunne trække rigtig mange tekster frem her. Jeg skal ikke gøre det nu, men vi kunne tage fat i Moses' kaldelse. Vi kunne tage fat i Esajas' kaldelse. Og det samme billede, vi ser hele vejen. Men det, jeg gerne vil, det er, at vi skal hen til der, hvor Jesus kalder disciplene til at gå ud og gå i gang med verdensmissionen. I Matteus evangeliet kapitel 28. Så har vi de her par vers, som vi kalder for missionsbefaling. Og jeg ved ikke, om I nogensinde har lagt mærke til, hvad der står lige inden missionsbefalingen. Men det er faktisk lige præcis den her sag, der kommer frem der. Der står fra vers 16, lige inden Jesus giver missionsbefalingen, så står der sådan her. Men de 11 disciple, Matteus 28:16, men de 11 disciple gik til Galilea, til det bjerg, hvor Jesus havde sat dem stævne. Og da de så ham, tilbad de ham. Men nogle tvivlede. Altså, hvor er det fantastisk, at vi har det her med i det nye testamente. Hvor er det ærligt. Det er jo ikke super flatterende, vel? Her har vi at gøre med 11 mennesker. Judas er død på det her tidspunkt. Derfor er der kun 11, ikke også? Vi har at gøre med 11 mennesker, som har været på 3 måneders første klasses bibelskole med teaching on location i Israel for første gang. De har simpelthen været øjenvidner til frelseshistoriens vigtigste begivenheder. De har set Jesus gøre alle mulige ting, som kun Gud kan. Og de har hørt hans forkyndelse og hans undervisning. Og han har jo faktisk også sagt, at han skulle lide, dø og opstå. Og så skulle de møde ham på det bjerg, hvor de nu møder ham. Og ikke desto mindre, så er der nogle af dem, som simpelthen har svært ved at tro det. Måske er det de samme, som også falder ned og tilbærer ham, der tvivler. Det bliver ikke helt klart i teksten. Men det, som jeg hæfter mig ved, det er, at det står lige inden, at Gud giver befalingen til at gå ud i alverden og forkynde evangeliet. Kunne han ikke have valgt nogen, der var lidt mere power i? Altså, nogen, der havde lidt mere og byde ind med i udgangspunktet. Nej, han sender 11 disciple, som kæmper med det og tror, at det virkelig er ham. Det er noget, kære venner. Jesus vidste det jo godt. Han så lige igennem det. Når Gud kalder, så er det ham, der kender os helt igennem, der kalder os. Det er det første perspektiv, som jeg har lyst til at tage fat i her. Det andet perspektiv, som springer mig i øjnene i Jeremias bog kapitel 1, det er, at når Gud kalder, så står Gud med sin egen almagt
bag sit kald. Når Gud kalder, så står Gud med sin egen almagt bag sit kald. Jeremias, han føler sig ikke værdig. Og man kan jo sige, at han diskvalificerer sig selv rimelig meget til den opgave, han skal stå i med sine to bemærkninger. Jeg er ung, og jeg forstår ikke at tale. Altså, i udgangspunktet så tænker man, det er ikke nogen god jobsamtale, det her, vel? Du skal stå som profet, og du skal rejse dig op over for konger og stormænd, og du skal tale et budskab, som du bestemt ikke bliver populær af. Og du skal stå der med myndighed. Jeg er ung. Der er meget, der tyder på, hvis man går derefter, at Jeremias har været lige omkring 20 år på det her tidspunkt. Det er virkelig at være ung til den her opgave, som han skal ind i. Jeg forstår ikke at tale. Det er i hvert fald Jeremias' egen oplevelse. Jeg har ikke gode talegaver. Og det er jo ellers rimelig smart for en profet at kunne tale, ikke også? Men det er Jeremias' syn på det selv. Vi møder præcis det samme i Moses kaldelse, eller noget lignende i hvert fald, i 2. Mosebog kapitel 4 og vers 10 følgende. Jeg forstår ikke at tale, jeg har ikke ordet i min magt, og jeg har det heller ikke nu, efter at du begyndte at tale til din tjener. Og til sidst bliver Gud vred på ham. For hvad er det, der sker her? Jo, der sker jo det, at Gud siger, Jeremias, jeg kender dig, og nu kalder jeg dig. Jeg ved alt om dig. Jeg har skabt dig. Og det første Jeremias, han gør, det er at kigge ned. Jeg kan ikke. Og så er det som om Gud, han tager sin hånd, og så løfter han Jeremias' sager og siger, Jeremias, jeg talte ikke om dig, jeg talte om mig. Og i beretningen med Moses, bliver Gud vred, ikke også? Jeg blev standset meget for det faktisk, da jeg var sådan helt grøn forkynder. Jeg skulle holde mit første rigtige møde i en LM-kreds i København, da jeg var helt grøn teologistuderende. Nordvestkredsen hed det dengang. Og jeg skulle til at forberede mig til det her møde, og så sad jeg og kiggede programmet. Og så kunne jeg se, at gangen før mig, var der en mand, der hed Mikkel Vigilius, der skulle tale. Ham kendte jeg godt. Ham havde jeg hørt prædike en del. Og så stod der Daniel Burgdorf, og så gangen efter stod der en mand, der hed Hans-Erik Nissen. Og så tænkte jeg, hvad laver jeg i det her program? Ikke også? Hvad skal jeg overhovedet sige til de her mennesker? Og jeg mistede fuldstændig pippet. Jeg blev standset for det her. Beretningen om Gud, der møder Moses og kalder ham. Og ikke for at lave nogen sammenligning med Moses eller sådan noget. Men det, der standsede mig, det var det der med, at til sidst blev Gud vred. For hvad er det, der sker? Jo, der sker jo det, at jeg tror, at jeg skal kunne. At jeg skal være værdig. Jamen, hvornår forstår vi, at det er noget, Gud kalder? Hvornår forstår vi, at det handler ikke om min værdighed? Vi møder præcis det samme i Jesajas kaldelse. Jeg er en mand med urene læber. Og der kommer Gud og siger, jeg ønsker at bruge dig. Og vi møder det samme her i Jeremias. Vers 7. Herren sagde til mig, du skal ikke sige, jeg er ung. Kig op, Jeremias, kig på mig. Du skal ikke sige, jeg er ung. Men over alt, hvor jeg sender dig, skal du gå. Og alt, hvad jeg befaler dig, skal du tale. Du skal ikke frygte dem, for jeg er med dig og frelser dig, siger Herren. Myndigheden er ikke din, Jeremias. Men den er min. Jeg, den almægtige, står selv bag mit kald med min egen almagt. Når Gud bruger os i sin tjeneste, så handler det faktisk ikke om, at vi er værdige til at blive brugt, men så handler det om, at han er almægtig. Og derfor er Gud nødt til at pille os ned. Min far, han gav mig for mange år siden et Søren Kierkegaard citat, da jeg talte med ham på et tidspunkt i telefonen. Jeg ved desværre ikke, hvor det er fra. Jeg har stadigvæk ikke fundet ud af det. Hvilket skrift det er fra. Men det lyder sådan her. Gud skabte alt af intet. Og alt, hvad Gud skal bruge, gør han først til intet. Gud skabte alt af intet, og alt, hvad Gud skal bruge, gør han først til intet.
Det betyder, kære venner, at vi skal faktisk ikke have vores frimodighed i vores egne evner, i vores egen værdighed, i vores egen modenhed, men i, at vi gør bud for den almægtige. Lyset er ikke vores eget, men hans, som vi får lov til at genskinde. Prøv at kigge længere ned i teksten i Jeremias bog, vers 8, ikke også? Du skal ikke frygte dem, for jeg er med dig og frelser dig, siger Herren. Og Gud rækker sin hånd ud og rører Jeremias' mund, lægger sine ord i hans mund. Det er det, du skal tale, Jeremias. Og så får Jeremias det første syn i vers 11 og 12. Jeremias får en mandelgren at se. Og en mandelgren, eller mandeltræet, er... der er et ordspil, kan vi se i noten, ikke også på hebraisk, mellem mandelgren og våger over. Mandeltræet er det første, der springer ud om foråret i Israel. Og det, som Gud vil sige til Jeremias som det første, det er, at det ord, som du skal tale, det er et ord, som jeg selv våger over. Kraften ligger altså ikke i, at du er noget særligt, men kraften ligger i det ord, som jeg giver dig, som du skal tale. Jeg våger over det, Jeremias. Det er det første syn, han får. Og så er vi tilbage i missionsbefalingen. Det er en tekst, som de fleste af os har mødt rigtig mange gange. Ikke også? For nogle år siden, der blev standset for noget, som jeg aldrig sådan har tænkt rigtig klart over før. Fordi efter det her, den her optakt med, at der faktisk er nogle af dem, der tvivler, så giver Jesus dem missionsbefalingen i Matthæus 28, vers 18. Og der står, og Jesus kom ind og talte til dem og sagde, mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslag til mine disciple. Og så videre. Nogle gange spørger mine elever, hvad det mest befriende ord i missionsbefalingen er. Og så kommer der alle mulige opbyggelige ting, som de sidder og siger. Det er jo rigtig dejligt. Og så en gang imellem, så er der nogen, der gætter, hvad det er, jeg tænker på. Og det er ordet derfor. Jeg synes, det er så utroligt befriende. Mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor. Det er faktisk det samme, Gud siger til Jeremias. Jeg er den almægtige. Og det er mig, der sender dig. Og derfor skal du gå frimodigt. Jeg tror faktisk, at jeg en stor del af mit liv har tænkt sådan om min tjeneste som kristent menneske i den her verden. At min opgave ligesom var at udvide Jesu magtdomæne i den her verden. Jeg skulle ligesom udvide hans råderum på en eller anden måde. Og så har jeg tænkt om mig selv, sådan lidt tror jeg i virkeligheden, som en, der skulle ud og føre valgkamp for Jesus. Altså stem på Jesus, ikke også? Vend jer nu til ham. Jesus vender det hele fuldstændig rundt. Og så siger han, ved du hvad, kære ven, det er ikke sådan, det er. Mig er givet al magt i himlen og på jorden. Det er ikke bare nede på jorden, det er også i himlen. Det er det hele. Verdensherredømmet. Universherredømmet. Gå derfor. Du skal simpelthen ikke gå for, at Gud skal få mere magt, men fordi han har al magt. Og det er en helt anden måde at komme på. Jeg får lov til at tjene en Gud, som har skabt alt og som er universets herre. Han kender mig helt igennem. Og nu ønsker han, at flere skal med ham. Han har magten. Og derfor skal jeg gå. Derfor må jeg tjene ham. Det synes jeg er vildt befriende. For en del år siden, der hørte jeg en prædikant bruge et billede. Altså et lidt skørt billede, men nu bruger jeg det altså alligevel. Fordi jeg synes det er... så spøjst og sådan meget sigende. Det handlede om et fodboldhold, som var meget mærkeligt. Jeg tror, han havde fundet på den selv, ham der, den norske prædikant, som det var. De er gode til at finde på historier, de norske prædikanter. Men det handlede om et fodboldhold, som var meget, meget mærkeligt, for det var sådan en slags paraolympisk fodboldhold. Ikke? Altså, de var handicappede, de her mennesker, på det her fodboldhold. Og de skulle så spille mod et meget, meget stærkt mandskab af store, muskuløse fyre, som ikke fejlede noget som helst.
Og det her fodboldhold, hvor den ene manglede ben og den anden en arm osv., de var så underligt frimodige og fortrøstningsfulde inden den her kamp. Og hvis man så gik hen og spurgte en af dem, sig mig, hvordan kan du være sådan der, lige inden at du skal ind og have den her fodboldkamp, hvor I skal smadres ud af banen. Og så kigger han undrende på dig, og så, som om, at har du slet ikke hørt det? Og så siger han, nu skal du høre. Dommeren er på vores side, siger han så. Og det er jo lidt snyd i virkeligheden, ikke også? Men billedet er meget godt. Kære venner, det kan godt være, at vi ser lidt amputeret ud, ikke også? I den her verdens øjne. Men dommeren er på vores side. Ham, som har al magt. Også selvom det ikke altid ser ud i den, sådan ud i den her verden. Og der kommer en dag, hvor det skal blive klart for alle. Der kommer en dag, hvor hvert knæ skal bøje sig, og hver tunge skal bekende, Jesus Kristus er Herre til Gud Faders ære. Og det, som Gud ønsker, det er, at flere skal bøje sig for ham frivilligt, før det er for sent. Gud ønsker at frelse mennesker, det er det der baggrund. Det var det andet perspektiv på tjenesten herude fra Jeremias 1. Det tredje, jeg gerne vil pege på, det har kaldt for modvind og manglende succes. Modvind og manglende succes. Vi skal komme meget mere ind i det de kommende dage i Jeremias' tjeneste, hvordan det så kommer til at udfolde sig. Men vi får en fornemmelse af det allerede her i kapitel 1, ikke også? I vers 10, da Gud siger til Jeremias, hvad det er, han lægger i munden på ham, så kommer der to linjer, som er udtryk for domsforkyndelse. Jeg gælder myndighed over folkene og rigerne, siger han. To linjer til at rykke op med rode og til at rive ned, til at ødelægge og til at jævne med jorden. Det er domsforkyndelsen. Og så kommer der en linje til sidst til at bygge op og til at plante. I virkeligheden afspejler det der vers vægtningen af stoffet i Jeremias' bog ret godt. Der er rigtig meget domsforkyndelse. Og så er der nogle løfter. Så er der nogle løfter om genoprettelsen. Dem skal vi se på i den allersidste time. Men det, som Jeremias skal, det er, han skal stille sig op midt i frafaldet. Og så skal han forkynde dom. Gud vil straffe jer, fordi I vendte jer væk fra ham. Vend nu om til ham. Det at være Guds tjener i den her verden, det er at lade sig definere af, hvad det er, Gud siger, og ikke af, hvad det er, mennesker gerne vil høre. Det at være Guds tjener i den her verden, det er ikke bare at stryge folk med hårene, men det er at ture at stå ved det, som Gud siger. Og det er det, Jeremias bliver kaldet til. Og han møder en klar forudsigelse heraf, også at det, som han skal forkynde, det er dommen i vers 13, og det der syn, som kommer med gryden, der hælder fra nord. Der udlægger Gud det for ham, at fra nord skal ulykken slippes løs, og Jeremias skal forkynde det. Jeremias skal lægge røst til det. Og det skal han gøre, vel at mærke, i en tid, hvor der løber en masse falske profeter rundt og siger, bare rolig, Gud skal nok redde os fra stormagterne. Vi har jo templet, det skal vi komme tilbage til. Men Jeremias skal sige, nej, Gud har tænkt sig at straffe jer. Bliver man populær af det? Nej, det gør man ikke. Og Jeremias skal gå rundt og forkynde det i mange år, uden sådan for alvor at se, at der faktisk sker noget af det, som Gud har sagt skal ske. Der kommer et par advarsler, ikke også, med 10 års mellemrum. Og når jeg siger det her, så siger jeg det, fordi at jeg tror, at vi nogle gange har en tendens til at ligesom vil bedømme vores tjeneste og vores kaldelse fra Gud på, hvor succesfuldt det er, det arbejde, vi laver. Altså, vi kan komme til at stille et meget falsk succeskriterium op, hvis vi tror, at kriteriet for, om vi tjener Gud på den rigtige måde, det er, om det ser ud til at lykkes.
Jeg vil gerne understrege, jeg siger heller ikke det modsatte, at hvis bare det går ned ad bakke, hvis bare det er helt forfærdeligt, og hvis vi synes, det er forfærdeligt hårdt, og hvis mennesker vender sig væk og sådan noget, så er det helt sikkert, at vi er på Guds vej. Det er ikke det, jeg siger. Men jeg siger, at det er faktisk et falsk succeskriterium, hvis vi tror, at vi kun tjener Gud, og kan være sikre på, at vi tjener Gud, når det ligesom lykkes. Det gjorde det ikke udefra betragtet i Jeremias' liv. Det gjorde det simpelthen ikke. Og Gud har faktisk ikke lovet os, at det altid skal være let. Vi skal have fat i et par steder i det nye testamente her til sidst. I Johannes evangeliet kapitel 15, der forbereder Jesus faktisk sin disciple på, hvordan det vil være at leve som hans tjener i den her verden. Johannes evangeliet kapitel 15, vers 18. Til 21. Når verden hader jer, siden 978, Johannes 15, 18. Når verden hader jer, skal I vide, at den har hadet mig før jer. Var I af verden, ville verden elske jer som sit eget. Nu er I ikke af verden, men jeg har udvalgt jer af verden, derfor hader verden jer. Husk det ord, jeg sagde til jer, en tjener er ikke større end sin herre. Har de forfulgt mig, vil de også forfølge jer. Har de holdt fast ved mit ord, vil de også holde fast ved jeres. Men alt det skal de gøre mod jer på grund af mit navn, fordi de ikke kender ham, som har sendt mig. Se, det vigtigste for en tjener i Guds rige, det er ikke at ville være mennesker til behag, men det er at leve sit liv for Guds ansigt. Hvad er det, du vil, Gud? Det vigtigste for en tjener i Guds rige, det er at søge at være Gud til behag og ikke være mennesker til behag. Og så kommer det til at betyde modstand i den her verden. For budskabet om, at der kun er frelse i Jesu navn, det er ikke et rart budskab at høre, hvis man har forkastet ham. Og om, at der kommer en dom, hvor der kun er et sted, der er sikkert at stå, og det er på klippen Kristus. Det er ikke et rart budskab at høre, hvis man har forkastet ham. Nu var Henrik en del inde på Efesos i går aftes med menighedsbrevet der. Og jeg har lyst til at slutte lidt samme sted. 2. Timotheus kapitel 2, vers 1. Det er et vers, som jeg tror, nogle af jer har hørt mig trække frem før, fordi jeg holder utrolig meget af det. Men det skal være det sidste her i det her med modvind og manglende succes, når tjenesten er en kamp, ikke også? Her i 2. Timotheus kapitel 2, vers 1, der er det Paulus, der formaner og opmuntrer sin medtjener, Timotheus. Og der står, og du mit barn, vær stærk ved nåden i Kristus Jesus. Og du mit barn, vær stærk ved nåden i Kristus Jesus. Se, hvis man lige får lidt fornemmelse af, hvad 2. Timotheus brev er skrevet på hvilken baggrund 2. Timotheus brev er skrevet på, så kommer det her vers til at stå endnu stærkere. For sagen er nemlig den, at der i sin tid i Efesos, cirka 10 år før det her er skrevet, var en enorm vækkelse. Henrik var inde på det i går aftes med Demetrius, sølvsmeden der, som levede af de der Artemis souvenirs. Og Paulus' forkyndelse slog simpelthen igennem i en grad i Efesos, så de ikke kunne sælge ordentligt af de der afgudsdyrkelses halløj. Og der bliver en stor opstand på baggrund af det. Står i Efeserbrevet, undskyld, i Apostlenes Gerninger kapitel 19, at Paulus var der i Efesos i hen ved 2 år, og han holdt dagligt undervisning i Tyrannus' skole. Det fortsatte i 2 år, så alle i provinsen Asien fik Herrens ord at høre. Den her hovedby i provinsen Asien blev ligesom sådan et undervisningscenter, hvor folk kom, og de fik Herrens ord at høre. I hele provinsen Asien spredte evangeliet sig. Så går der cirka 10 år, og så er Timotheus udstationeret som medarbejder i Efesos til at tage vare på tjenesten der. Og i kapitel 1, vers 15, så får vi lige et billede af, hvordan det ser ud nu, 10 år senere, efter vækkelsen. Vers 15, som du ved, har alle i provinsen Asien vendt sig fra mig. Det er frafaldstid. Det er op ad bakke.
Og der synes jeg, det er simpelthen så stærkt, at det, som Paulus skriver til Timotheus ind i den situation, det er, og du, mit barn, vær stærk ved nåden. Timotheus, du skal ikke finde din frimodighed og din kraft i, hvor godt det lykkes. Eller sagt med andre ord, Timotheus, du skal ikke finde din frimodighed i det, som du gør for Jesus, men i det, som han har gjort for dig, i nåden. Det er der, du skal finde kraft. Det er der, du skal have en styrke. Vores liv er ikke forankret i det, vi gør for ham, men i det, som han har gjort for os. Og det er rigtig vigtigt, især når vinden er imod, og succesen udebliver. Lad os bede.